Mit navn er Christian Rosenberg, og jeg er rejseleder for Risskov Rejser. Rundrejsen Skotland Grønne Øer er en rejse, hvor man virkelig kommer tæt på naturen, højlandet, øerne, kyststrækningerne, og det er det, der er fokus på turen. Man kan fremhæve øen Iona, som man besøger, som var et gammelt pilgrimsmål. En af de vigtigste middelalderklostre lå på Iona. Det besøger vi selvfølgelig. Vi kommer ud i det, der hedder Cairngorm National Park. Helt fantastisk nationalpark oppe i højlandet. Og så besøger vi blandt andet også det, der hedder Culloden Battlefield, hvor der fandt et stort slag sted, som er vigtigt i den skotske historie i midten af 1700-tallet. Forskellen mellem England, Skotland og Irland er, at man har de store byer, vigtige byer i England. England var det store imperium, som også gennem tiden har kontrolleret Skotland. England er storebroren, det der, man finder alle de store, vigtige byer, attraktioner. Hvorimod at Skotland, jamen der har man selvfølgelig de to store byer, Edinburgh og Glasgow. Landets historie er præget af de klaner, som var i Skotland, som styrede området. Og derudover, jamen så blev, og det er måske vigtigt for landets historie, så var Skotland heller aldrig en del af Romerriget, som England var. Skotland og Irland deler en fælles kulturarv. Det var sådan, at man før i tiden talte om, når man talte om Skotland, jamen så var det det nuværende Skotland og Irland. Irland blev kaldt for Store Skotland, og det nuværende Skotland for Lille Skotland. Og det var altså keltere, der beboede de to områder. Det er også derfor, at man i Irland i dag for eksempel også har en tradition for sækkepipe musik. Det er altså en del af den fælles kulturarv, man har. Det, som gør vores rejse Skotland Grønne Øer og Dramatisk Højland unik, er, at vi tager os god tid på de steder, hvor vi er. Vi har ikke travlt nogen dage, og vi ser alt det bedste, som den vestlige del af Skotland har at byde på. Vi har tid, vi skal ikke skynde os, vi skal ikke nå hele Skotland rundt på en uge, men vi giver os tid til at være i den vestlige del af landet og komme op i højlandet.